sammen, og velkommen tilbage til af mine videoer. Så nu er vi udenfor. Vi er lige ved at lave en ny sø. Det er også godt, det nye er. Det er meget godt vejr, det kan jeg godt se. Ja, det er jo. Tror ikke, vi skal hen i det grimme nu? Nej, vi skal ikke ind i det grimme. Se, det er din grimmus. Herhen er det. Jeg har sorte vandbrunner. Kom væk. Og en dag orangeri. Vi kan gå herhen. Min far er meget godt i gang. Ja, jeg tænker bare, det var det. Det er også kun episode 1.